kan. Okay. Den er sindssygt glat, mand. Stop nu, fisk. Okay, så skal jeg bare stikke den ned. Lige her. Kan du ikke slå den inden eller et eller andet? Så, stik! Sådan. Det var helt hårdt. Nu er den død. Stop, fisk. Du er død, ikke? Er den død? Nå, lille fisk. Stop. Jeg tror, den er død. Ej, den er død, ikke? Vil I prøve at løfte den op? Altså, den trækker. Er den ikke død? Ja, så skal vi altså slå den. Sådan er det, ja. Den er sindssygt glat. Du kan ikke slå den. Så stop dog. Du ikke slå den eller et eller andet. Der kommer der ikke noget ud af det der. Nu tror jeg, jeg tror, det her det er ved at være... Vi skal have et billede, hvor vi holder den med det. Ja, I skal simpelthen stå som sejrskvinderne. Den er simpelthen så glat. Den er flot. Den er helt... Hold godt fast med det, du skal mase den. Fordi den er totalt...